sang den går til dig, Thomas Blachman. Thomas viner alle til. Tro på mig, om du så vil. Han er altid skide sur, så vi burde sætte ham i et bur. Og Thomas har en skaldet isse, og derfor får han aldrig noget fisse. Sådan kan det gå, når man skal spille gammel klog. Thomas, klap nu kaj og gå din egen vej. Vi gider ikke høre på en gammel mand som dig, nej, nej. Så hold dig til dit gas og køb dig en bas, for vi har fået nok af alt i brok. Kan du ikke se, hvad jeg prøver at sige? Thomas, du opfører dig som en pige, som har menstruation. Thomas, du tror, du er så sej, men prøv at se dig selv en gang. Du sidder bare i den stol, sidder og brækker lidt med dit hoved. Og alle andre sidder og griner, fordi de ser din nisse svinger frem og tilbage, som en lavkage, der bliver voldtaget. Men Blachman, lige meget hvad du siger, så ved du, at vi altid vil elske dig.